lave min egen vej ind. Ja, der er en, der er en der. Her. Prøv at komme herop og se. Det er det, der er fede ved hele huset. Og der er sgu bandet med noget. Nice. Der er ingen. Vi spiller noget bagpå. Der er bandet medlemmer herovre, vi kan få dem som nogen, der skal følge efter os. Jeg vil have kvinden. Kom så. That was a no-brainer. Gå over og tryk. Hvad er tryk? Gå over og tryk sæt på dem. Alright, I'm ready. Præcis. Nej. Hvad var det? Der var et eller andet, vi kunne... Lol. Kan vi tage chopper her eller hvad? Det gør man. Ja, okay. Nej, det er til chopper, men vi har jo ikke rigtig nogen. Hvad sker der egentlig, hvis vi springer ud her med de der gutter, der følger efter os? Chopper? Nej, Vinny. Skal vi lige klare den til den næste mission på? Ja. What do you have in mind? Syndicate. Han er altså nok kommet til det. Bling bling, nigger. What's up? Since this used to be a syndicate crib, thought I'd poke around and see what they left behind. All right, so what am I looking at? Safety deposit keys. Now don't you want to know what it is they all got locked up? Nah, what's it your penge? Yeah, hele vores account er bare blevet tømt, og så er der bare sådan penge og coke der. All right, let's go. Coke bunker ved dem. Lol, oh, lol, nice. Hvad er der noget, vi går glip af? Har vi jo endelig skuddet, eller? Det er så åndssvigt, den der skal forestille en frihedsskud inden, så bare kig ud til højre. Ja, det ja. Og lad være med at prøve at flyve ind imellem benene der. Det går, Har du prøvet det, hvad? Mit fly, det mistede vingen. Jeg forstår ikke, har vi jo endelig skuddet? Ja, hvor? Alright, I'm coming out now. Husk mig. CV. Rated for mature. Hvordan kan ham der egentlig? Ja, vi har jo indskud. Vi var lige ved at nakke ham der, Jesper. Hvordan tænker jeg sådan noget i Battlefield nu? Vi var lige ved at nakke ham. Det skulle vi nok ikke gøre. Hvorfor er vi? Så skal vi jo. Ja, vent. Let's go. Oh, ja, han rører nu. Shit. Fail mission. Kender vi ikke noget til? Nej, det kender vi slet ikke noget til. Hvorfor? Det der, det skal I bare ignorere fuldt gang. Ah, okay, nice, nice. Det skal det. Nede med det hoved. Jeg tænker bare det samme. Spærre på sig der. Prefarm bare, wallhead. Brum! Multi-kill. Kommer ind her, hva? Sit down. Flyver ordentligt. Jeg kan slet ikke se noget. Døde mig! jeg kan jo slet ikke ramme noget, de gør. Prøv at lade ham Nå, alt dobbelt om. Gider det godt lade være med at køre så tæt på ham, mand? Sit down. Er det flot chopper fra det, man lige nu? Enig. Dræber ham! Forsvar ham! Åh, oh, Jesper. Få lige en nakkam der, mand. Mig? Ja. Men det er nogle gange, der sker noget anderledes med min skærm end din skærm. Ondt. Jeg kan lige røre bare helvede til der. Pas over, pas over. Skadet, der skadet os chopper, det der. Altså, ja, hvis han var klog nok, så havde han sgu ikke kørt i den bil der. Nej. Hvor langt skal han lige køre, man? Ja, det tænker jeg synes. Hvad så? Er det det tunge gear, de kører i nu, eller? Kan jeg mærke dig, ja, det var flot, du var. Jeg mistede en lille liv, du var nede. Nå, hold, slap af, man. Shit. Sit down. Da da da, okay. Jeg tror, du er en anden, der er en anden, der kører efter. Sigt foran den. Ja, det var meget svært at ramme. Nej, jeg rammer ham jo! Ups. Hold, hvad laver vi her? Hvad skal vi her? Protect. Hvorfor tager de ikke de der basil? LOL! Åh, oh, base jumping! LOL, pro man. LOL, det sniper der. And fuck. Ja, vi skal... Nej. LOL. What the fuck, man. Åh, oh, det er så nice, det her.
Bare bruge musehjulet. Ja. Det er der faktisk også. Sæt dig. Der er bare ikke noget fall. Det falder ud, bliver skidt. Jamen jeg ved ikke se banen eller hvad, skriver. Det er, ja, det er jeg sgu. Det der sker, når Philip bruger kartoffelhack i Counter-Strike. Åh, Jesper. Flot gjort. Hvad? Hvordan kan vi overhovedet gøre det der med silence sniper? Det er også åndssvigt. Jeg kigger bare efter. Løb, nigger! Løb! Løb! Lassie, løb! Sige, vi er vant til, der ikke... Er der, hvor man sigter og skyder... Der rammer altså, den rammer 100 på, ja. Der er jo slet ikke noget af det der drop. Halløj. Halløj, Philip. Halløj. Halløj. Jeg kan bare ligge her helt stille. Ej, men come on, jeg rammer chaufføren i den der bil. Reloading. Det sidder... Ah, ja. Jeg vidste ikke noget om det nu. What? Fade. Nej, han kom med. Guardian Angel. Awesome. Dang. Nå, kun 2.000, hvordan? Ah, det er sølet. Ah, ja, det er også rigtigt. Nu fløj vi jo chopper og... Ah. Slår ham ihjel en gang og... 23. Yeah. Så får vi mere power. Og jo mere med kontrol, man også har. Nå, Guardian. Så tager vi det her mission. Igen, tror jeg. Nice. Igen. Take over the city. Det lyder slet ikke farligt. I'm not even for asking nice. If we're gonna get a cash flow going, we'll need a business to funnel us money. You wanna rob some store? That'll cause more problems than it's worth. I'm saying we buy one from the Morningstar. Because they'll jump at the chance to sell to us. Nope. Because we already have the deed. Come again? We take the deed from the lockbox and purchase the store in our name instead. Well, if they can't argue. Sådan gør jeg også godt. Mm. Vi skal købe butik eller hvad? No idea. Det var der med noget, de skulle tage på deres loft. Ej, nu må I. Ej. Dyt. Den der butik, synes jeg lyder sej. Det er en, jeg køber legetøj. What the fuck? Okay, den skal jeg. Hvad sker der de to mennesker, der kigger til venstre? Hvorfor er det de, der bliver sprunget over? Skal vi købe den eller? Og den koster kun 100. Nå, man får 500 for at købe den, Jesper. Skal der være det? Købte du den? Jeg kan ikke købe den. Ja, den nok, ja. Du sidder bag og... Du sidder bag i. Hvad? Det er mig, der styrer den nu. Det var... Nej, det var bare ham der. Han synes jeg bag i. Jeg skal fandme også sidde foran. Og frame drop. Ej, klassisk musik. Hvorfor fik jeg lige ekstrem frame? What the fuck, Jesper? Ja, jeg dukkede bare en bil op foran mig. Jeg får ekstrem frame drop lige nu. Mit spil er lækker. Slap af, man. Jeg kan overhovedet ikke... Det lækker ekstrem for mig lige nu. Det kan man se. Ja, fordi du husker, kan jeg sidde og se det. Og kæft, alle spawner bare sådan noget. Åh, jeg prøver at trykke escape, så det bare sådan lige hurtigt, at den køler af. Så tager vi dybe indåndinger, computer. Dybe indåndinger. Tænk kædetakker. Tai Chi og det ene. Og så skal det forhåbentlig virke. Tror du så, den kører bedre? Godt. Men laver du anderledes der? Så der var ikke det. Ej, den slår bag, mand. Er det stadig slemt, eller hvad? Ja, du lægger ekstremt. Shit, mand, jeg kan ikke engang se, hvor du kører. Hvor er jeg henne nu? Det lægger så meget. Jamen, jeg kan ikke engang se. Du holder stille for, nu bakker. Okay, skal... Nu stopper du. Skal vi prøve? Ja, men jeg kører heller ikke nu. Ved, der er ingen grund til, at vi kører derind, hvis... Nu bakker du, du bakker. Nu har du stille. Ja, det... Nu kører du. Men det er jo rigtigt. Det er jo rigtigt. Du ser det, som det er. Skal vi klare missionen, eller skal vi bare prøve... Ja, prøv. Jeg prøver at se, om det er stoppet nu. Prøv at lade mig gå ud. Jeg kan se ham. Ej, den er stadig ikke ekstrem.
Kevin, hvad sker der for dig, Sian? LOL. The fuck? Jesper, jeg glitcher ind. Nå. Det ser jo så glitchy, det her spil, eller hvad? Næste gang kan du også, så kan jeg godt. Shit. Så er der bruller mig med hus. Tryk. Fuck. Jamen det gør det i hvert fald. Der er ikke noget forskel. Det gør sådan, at jeg ikke fucker op. For når du fucker op, så fucker alt op ind på den her. Har du også biler og sådan, de spawner bare lige pludselig foran hovedet på mig. Hvordan? Vi kan også bare holde pause stop lige her, ikke? Og så kommer vi bare tilbage senere. Kan vi også gøre. Skal vi gøre det? Ja. Okay, så stopper vi lige optagelsen, og I opdager slet ikke, at vi har været væk. Oh yeah. Hej igen, og så er vi tilbage, og vi slapper lige fra sidst, og nu er der forhåbentlig ikke nogen problemer. Og så tager Jesper min bodyguard. Så skal du ikke smide ham ud, for helvede! Nej, Jesper, jeg står på den her kant der. Nej, get back! Jeg tænker, sit down. Nej, nej! No! Lær det, man. Hvordan starter man den der quest? Replay. Oh, nice. Kan vi starte det samme sted som sidst? I. Lol, hvordan kan du ramme mig derfra? Så UB i virkeligheden kan du kun ramme 10 meter. Og skal du med? Og skal det nok en idé, at vi skal stoppe med det, fordi at, ellers... Ja, det er selvfølgelig for barnligt. Så du skal tage dig sammen, Jesper. Ja, du skal. Ja, hvem er det, der har gjort det sidste uge? Kan jeg ikke noget til. Du kan ikke noget til. Jeg hørte den der satisfaction. Mm. Så klamte du en rolig bil end mig. Næh. Ej, stopper ret nu. Bare gider ikke købe det der. Fuck, piss. Jamen, så bare skubbe bilen ind foran mig, så jeg kører ind i væggen. Cool, drenge, Jesper. My satisfaction. Så åndssvigt, hvordan man drifter det her spil. Det er så nice, og virker mere realistisk i det. Den er så langsom, den her bil, mand. Nej, jeg er ikke så langt tilbage. Nej, det er til at holde ud. Ja. Den var aldrig skutteren. Nå, vi skulle nok det her bandet til nu. Where do we start selling? Protect. Det er en ny mission. Hvorfor sidder han foran? Åh, klassisk musik for the win. Ja, nu er det pludselig bare 3 skærmer. Åh, chopper. Har vi ikke allerede klaret det herfra? Den der? Nej. Har vi sgu da. Har vi? Jo. Har vi ikke det? Ja. Hvis han skal over snakke... Ligner, jo, han skal over snakke med sin ven derovre. Har vi sgu da klaret, hva'? Jeg synes, det virker lidt mærke. Vi skal jo ikke den samme som før. Nå, hvad laver han? Ej, nu må du styre det. Kan han ikke klare det nu, når han er dernede? Ja. Kom op derfra. Lol, den der, lol, den der chopper der efter, den fløj ind i bygningen. Efter os? Nej, den fløj ind i bygningen. Lol, dræb ham. Den er ikke punkteret, vel? Nej, hvorfor skal vi ind i, han vil ind i den der bil opslut? Hold nu. Kom så. Ja, beslut dig, hvor var du hen, mand? Hold da kæft. Kom nu. Kæft, han er langt. Det er jo lidt mærkeligt, hvis vi tager den her mission her. Mm. Der står også, der er en mission ledet. Er du sikker på det? Det var rigtigt, det. Der står også bare, at you want to join co-op activity. Der står ikke bare mission. Okay. Du er sikker på, at vi kan gøre en aktivitet, Philip? Mm, det tror jeg også, jeg gør. Eller, men jeg valgte, jeg gik ind i missions, valgte den her. Bum, så kom den frem på kortet.
Oh shit, men jeg synes bare, det er jo ikke den samme mission, som vi skulle for. Kør den mission til trafficking. Jo, det er det der trafficking, du har taget. Hvorfor tager vi det? Det er dealer is under attack. Det kan vi sgu da ikke hvorfor. Kan jeg fandme lade være med at lave en deal under alle de her forhold? Lad ham der sniper, når det er nok mest det her. Hvordan kan han ikke dø, om der sniper, når der er andre? Der kommer. Han bør dø. Det er nok. Det er sjovt, at jeg hopper ind over i din side. Så ryger han sådan, så drejer han i luften. Så sker der, hvor der er så mange efter os. Klassisk musik. Den her bil er bare fucking ødelagt nu. Den her? Min er den helt ny. Hold, Fail Philip. Ej, hvor meget skal vi lige komme ind til? Vent, så slår jeg. Den bare vil der være en sit. Men så prøv du lige at vælge den der mission. Efter det. Oh, det er traffic, men jeg forstår ikke. Du skulle ikke det, jeg gik ind. Nå, penge er altid godt. Ja, ja. Der får jeg også lige noget ekstra med. Skal se, har jeg råd for penge? Ja, der er jeg sgu. Lol, Jesper, jeg har tjent 13.000 der. 13.000? Yep. Når I gør transfer. Jeg har ikke cash. Jeg har tjent 10.000. 32.000. Bam! Kom. Nå, du har sådan. Jeg tager sgu familiebil. Nu er der ikke udlændinge igen. Mega. Mega G. Du er sikker på, at vi tager det rigtigt nu? Ja. Det er den part nu. De snakker også om det samme som før. Ja, ja, ja. Ja, ja. Kan jeg lide mig igen? Det er noget at snakke om i radio, hvad byen kan lide. Hvad med Steelport? Åh, oh, ligger over. Jo, det er der noget. Bare skib det, hvad vi har kigget på. Ja, ja. Det er så interessant, at sidde og se det samme på den. We added to friendly fire. Yep. Best thing is, owning it gives us a discount. Ah, fuck, I love discounts. Synes, det er bare en tutorial, det vi kører igennem lige nu. Sådan en halv tutorial og halv historie. Ja, det bliver nok også senere, end vi får det rigtigt. Det er okay, de putter det ind, men når man allerede har sp... Ej, bolledukke. Can't you explain this, Piers? Oh, that? A little hobby of mine. Nå ja, den har jeg taget dem. Forget I asked. I don't mean it like that. They're collectible. They're collectible. Skal jeg. Han samler bare på de der dukker, men. Alright. Altså, så mange killinger som der er i den her bande, så behøver han sgu da ikke de der dukker, men. Nu ligner sgu også en rigtig scorekær. Scoren, ikke? Det er sådan det. Sidst det mest grinerne gør, det bare på dem til at der stikker, så bare på dem til at gå i panik. Nu ser vi, hvordan der bydel hedder. Henry Steel nu. Godt kørt nu. Nu skal vi ind og nok til det svine. Jeg har en nade, jeg kan bruge på dem. Åh, det gik hurtigt. Ej, pas på Jesper. Åh, jeg bliver kørt ind. Hvor gør du alle de der ekstra ting? Kig ind, den er os. Du kan ikke ramme hende der. Jeg kan ikke ramme hende. Slut min bolle, gør du. Du kan ikke ramme hende. Ej, helt ærligt. Det er bare pine, det der. Åh, de blev noget sådan. Det er nice. Det er nice nok det der med, at man får mere i aura på sine bygninger, jo mere du kontrollerer bygningen. Hvad gør man det? LOL, der var en... Ja, det gør. LOL, der var en... De der, de blev bare nakket af en shit, sådan. Hvorfor tror jeg det? Du bare... Hvad? What? Stay close to det. Hvad gjorde jeg da? Kan vi ikke, tror jeg. Men den sagde sgu da, vi skal... Retry from last checkpoint, trykker jeg bare på. Ja. Planet Saints. Det er det åndssvagt, vi skal købe de der bygninger. Ej, come on. Det her ikke...
Så gider du at snakke, hva'? Nej, det var måske en hurtig. Jeg blev også kørt ned af den. Og den er, ja, den der præcis. It's okay, I'm a saint. It's okay, I'm a saint. Vi smadrer bare roen. Okay. Jeg behøver da at lave en donut, mand.